Hej alle sammen, velkommen til endnu en video, og i dag så skal vi spille noget Skywars. Så som I kan se har jeg købt MVP, og vi kommer til at spille Tribute, eller hvad man nu kalder den. Jeg ved ikke, hvad man kalder den. Lige meget. Lad os bare komme i gang. Tribute? I don't know. Okay, så jeg har bare brug for en pickaxe, så går vi afsted. Så vi kommer til at lave Staircase Troll, hvis der er nogen, der har set den på nogle YouTube-kanaler. Tæt på. Så stort set trollen går ud på, at du ødelægger de her stairs her. Boom. Placerer blocks her. Og så graver man så ned til underverdenen her, og så er der nogen, der... Så kommer det til at ligne... Så oppefra, så kommer det til at ligne, som om det er, der stadig står de der, når det faktisk ikke gør. Der var allerede en, der faldt! Jeg elsker den trap. Sådan der, og så skal vi lige lave den herover. Så vi skal lige holde kassen. Og hvis vi dør, så kommer vi til at stadigvæk at være i spectator mode og se alt muligt falde ned i. Og det er jo bare sjovt at se. Så sådan der. Og så skal vi bare smutte op. Og grunden til, at det er så lyst, det er fordi, jeg slår min brightness helt op. Det er ikke fordi, jeg hacker eller noget. Okay. Der er en. Der er en fuld diamond armor guy der. Kommer han? Jeg ved ikke, om han kommer. What? Hvad laver han? Nu kommer han. Dammit, han opdagede den! Dammit. Oh god, løb. Nej! Dammit! Jeg kan komme dem tilbage. Der er ikke nogen, vi kommer til at falde i den nu. Men vi fik der i det mindste en ned. Okay. Det er eneste inde. Jeg pauser lige hurtigt her. Godt, så er vi i gang. Double health. Pickaxe. Giv en pickaxe. Jeg kan lige så godt bare tage den. Fordi, hvorfor ikke? Og undskyld, hvis I kan høre noget i baggrunden. Det er fordi, at jeg ser, hvordan man laver den her trap. Fordi jeg kan næsten aldrig huske det. Jeg kan nok, jeg skal nok pause den nu. Sådan der. Men det er bare fordi, jeg kender ikke helt trap endnu. Sådan så jeg skal lige have lært til, hvordan den ser ud. Nej! Dammit! Nå. Okay, så prøv at se, så kan jeg vise jer det. Så her, så ligner det her, og så kommer de op her, og så falder de bare ned til døden. Selv jeg vil ikke kunne opdage det. Prøv at se. Synes I, at det der ligner noget? Synes I, at det ligner, at de ikke står der? Nej.
dammit, den blev blokeret til. Se, det er det, der er dårligt ved den der trap. Det er, når den første opdagede, så den er ikke særlig god. Okay. Så er vi i gang igen. Yes, lige med det samme. Wow. Hacks. Så det er bare reach. Mega total reach. Jeg nåede ikke. Jeg skal bare have en pickaxe. Sådan der. Jeg kan lige så godt bare tage det her. Sådan der. Nå, jeg vidste engang, de havde lyd nu til, når man tager armor på. Jeg havde helt glemt, man kun behøver så putte en blok der. Shut the block up, er det en, der hedder. Oh god! Oh! Vi er der stadig. Nej, den er jo for at blive sådan. Dammit. Oh! Han faldt derinde! What? Okay, jeg kommer til at vente. Hack. Shut the block up is hacking. Shut the block up is hacking. Men jeg reporter ikke nogen, for så er god. Fordi jeg er så god af jer. Så jeg kan ikke tro, at der var en, der faldt herned. Nu ligner det. Nu er det bare mega nemt at spotte den. Prøv at se. Der er en blok lige der. Så hvem vil gøre det? Nå, men når der er 2 tilbage. Sådan der, så smutter vi. Tager vi bare den her. Så skifter vi lige trollen. Vi kommer til at bygge et hus under jorden. Det her bliver også sjovt. Jeg kan lige så gaber lidt. Jeg havde op hele natten. Okay, lad os gå i gang. Så jeg bare brug for så mange blokke som muligt. Også ret gode ting. Så vi skal bare afsted. Nej! Dammit! Okay, jeg har skiftet spillet lidt. Den er forkert med. Wow. Så vi kommer ikke til at lave staircase trollen. Ja, jeg kan flyve. Men vi kommer til at stentrolle. Jeg er klar. Ja. Jeg havde den her baggrundslyd. Så vi kommer til at gøre næsten det samme. Den her gang. Hvorfor tog jeg ikke nogen pickaxe med mig? Okay. Det gav mig seriøst et chok. Mand, mit hjerte. Altså, der er ikke noget galt med mit hjerte, men det gjorde mig bare lidt bange. Ja.
I ser jo pointen i de. Så fik jeg også noget stone, det er perfekt. Det kan jeg lige bruge inde på midten. Det med de her to. Damn it! Resource hacks. Jeg tror efter nogle spil her, der kommer vi til at slutte videoen. Wow. Okay, det skete godt nok hurtigt. Stone. Det skete bare ikke. Seriøst? Jeg glemte at skifte. Nå. Spiller vi bare noget mega mode. Selvfølgelig har jeg kun default. Spiller næsten aldrig mega mode. What? Okay. Jeg har et bue. Dammit. F. Jeg håbede lige på, at man kunne sætte den over i den anden, så jeg kunne bruge sådan som en bue. Det ville være sjovt. Okay. Pile. Nej, jeg vil have pile. Jeg skal have pile, jeg skal have pile, jeg skal have pile. Pile, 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 pile. Jeg har ikke brug for ham. Splash potion. Nej, jeg har ikke en bue, jeg har ikke en bue, jeg har ikke en bue. Sådan der. Okay. Okay, det lød ikke særlig godt. Okay. Jamen, jeg havde helt glemt, at man starter med armor. Okay. Så videre er der ikke kommet nogen. Okay, der er 3 tilbage fra mit team. Nej, 2 tilbage. Okay. Lad mig lige se. Okay, det er mit team. Jeg tager lige nogle blocks. Selvfølgelig er der ikke nogen blocks. Okay. Så lad os bygge. What? Sådan der. Byg, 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 byg. Okay. Henter lige nogle flere. Ja, jeg har nogle i mit inventory. Det havde jeg helt glemt. Så.
Okay. Så det der er mit team. Attack! Au. Hej. Nå. Okay. Men det kommer til at blive det fra den her Skywars video. Så jeg håber I kunne lide den her video. Hvis I kunne, så please like den her video. Og hvis I rigtig godt kunne lide den, så please subscribe til min channel for flere af de her videoer. Så jeg har ikke mere at sige end farvel.